Hvilke resultater kan man forvente på et 30-dages forløb? Det fik vi svar på i første del af Christians livsstilsændring, og holy shit, hvor gjorde han det bare godt. Hvis du også godt kunne tænke dig at komme i form, så se med til sidste videoen, hvor jeg også udlover en lille konkurrence til dig, der ser hele vejen. Så fik vi simpelthen klaret en træning. Der er gået en måned nu. Hvad synes du? It's not too damn bad. Altså coachen, han er rigtig tilfreds. Vi er blevet stærkere. Kilo er tabt, fedtprocenten er røget. Altså der har også været en pull-up, baby! Ja, det er rigtigt. Det er faktisk det, der har været mest fedt. Det var den pull-up der. Det er så nice. Sindssygt nice. Hvis vi lige skal opsummere en gang, så fik Christian altså tabt på en måned 3,2% i fedtprocent. Og når målsætningen er, at man skal ned i fedtprocent, så er det jo en fuldstændig vanvittig resultat bare på 30 dage. I vores styrketest, der gik vi altså fra, at Christian han kunne løfte 80 kilo i dødløft, til han kunne løfte 100 kilo tre gange. Vi gik fra 50 kilo i bænkpres til 60 kilo. Vi gik fra 0 pull-ups til endelig at kunne tage 1 pull-up. Og så gik vi fra 50 kilo i zero til nu at kunne gøre det med 60 kilo. Armbøjningerne, der puttede vi også 10 mere på. Der gik vi fra 15 til 25 armbøjninger. Og imponerende 1 minut og 11 sekunder i planken. Det blev altså til 1 minut og 47 sekunder. Til sidst, men ikke mindst, dødcyklen af saltbiken. Står du lige og forbereder dig? Jamen, jeg står lige og snakker med den. Har du, hvad sagde du? At du har savnet den? Jeg sagde bare, at den lige skulle give ned med det der kiggeri der. Ah, okay. Yep. Der gik han altså fra at kunne gøre det til 1 minut og 48 sekunder til nu at kunne gøre det fra 1 minut og 41 sekunder bare på 30 dage. Så tænk, hvad vi kan opnå på 60. Jeg er jo på en miniferie i København. Det værste er, at lige snart jeg spiser det her, så fortryder jeg instant. Dårlige undskyldninger kan man fandme altid finde. Jeg gør det. Jeg ved også bare, hvor lang tid jeg skal løbe for at forbrænde det. Men jeg gør det. Jeg har besluttet mig. Og seriøst, prøv lige at se, hvor lidt der er. Det er jo helt åndssvagt, det her. Det er 460 kalorier, det her. Kæft, jeg har savnet pizza. Så er vi simpelthen kommet hjem fra København, og ja, det var godt nok, har været mega dumme, men det er kun fordi, at jeg ikke har lavet en skid, altså jeg har virkelig bare overhovedet ikke trænet eller noget som helst, men i morgen har jeg aftalt med min kammerat, at jeg står op, eller at vi skal i fitness klokken 6, og så er det bare med at give den gas. Let's see how you do under pressure. Oh, yeah. I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby. It's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra. Hvad så, min ven? Goddag, goddag. Hvordan har humøret det i dag? Det er fint nok. Prøv lige, fire træninger cracket endda. 5. Okay, er det mig, der lige så forkert her? Yes, ja. Det ser sådan blev 5 træninger. Det er fandme nice, og nu jeg var lige inde og lave den der søndagsupdate i går. Men der havde jeg ikke vejet mig, så der skrev jeg bare 80, men der står faktisk 79. Så jeg er endelig kommet under 80. Jeg tror ikke, jeg har været under 80 i flere år. Altså sådan, det er helt sindssygt. Sådan, min ven. Men det har virkelig været dejligt, altså sådan helt vildt. Og jeg kan godt mærke, at efter at jeg havde den der tur i København, hvor jeg slet ikke lavede noget en uge, enten at gå sådan, så fik jeg bare så dårlig samvittighed, og så tænkte jeg, nu skal den bare have gas. Altså fuld skrue. Ja, fuld bonjourno, så? Ja, det er det jo. Så derfor der skulle den her lidt ekstra den her uge, og det har jeg også tænkt mig at gøre i den kommende her. Nogen kalder det her at falde i, men der findes altså ikke nogen fødevarer, som er forbudt. Og hvis nogen fortæller dig det, så skynd dig at kigge den anden vej. Det Christian oplever her, det er simpelthen bare trængen til at få sin drastiske livsindsætning en lille smule på afstand, for han kørte jo også rigtig hårdt på de første 30 dage. Og det er helt almindeligt, når man hiver op i gamle vaner, at det har en tendens til at blive ved. Derfor er det også super vigtigt lige at spørge sig selv, har jeg i realiteten lyst til det her mad lige nu, eller spiser jeg på baggrund af nogle følelser eller en anden årsag? Så kan du netop fange nogle af de dårlige vaner og vente med at nyde lidt slik, en durum eller noget helt tredje, til du rent faktisk får lyst til det. Det er dagen efter bryllup. Og nu er det back on track. Jeg har haft en lille day off. Og det her med, det er bare lækkert. Jeg er på vægten i dag. Og den siger 79. Og sidst jeg vejede det, var i 2019. Jeg er tilfreds. Se hvor tilfreds jeg er.
Jeg sad også og snakkede med Mande om i går, så jeg var sådan helt sådan helt sørgelig over, sådan at jeg ikke var gået i gang med før, altså sådan i mit liv. Ja. Og det var sådan fuck man, nu bliver jeg 29, mand, og nu sidder jeg bare, og nu er jeg først gået i gang nu. Jeg tænker på alle dem der er 18 år for eksempel, der bare sådan der bare lige træner 2 gange i ugen eller et eller andet. Du bare gør det for dig selv. Men man kan sige, det er jo bedre du går i gang som 29-årig, ja, end du går i gang som 40-årig også, ikke? Ja. Og jeg tror man har den der lidt på alle aspekter af livet. Sådan har jeg det jo måske lidt med YouTube. Det har jo kun været i gang med et lille år. Så du ikke bare sådan, hvor fuck har jeg ikke bare gjort det i 10 år? Nå, allesammen. Så fik jeg lige færdiggjort en løbetur, og det var fandme længe siden, jeg faktisk har været ude på sådan lidt længere tur. Selvom jeg synes, at de normale 5 km er sådan rimelig langt. Men jeg løb lige 8. Mega dope. Jeg synes simpelthen, jeg lige havde brug for lidt ekstra, fordi at jeg lige spiste kage hjemme i Jylland. Og så har jeg heller ikke rigtig været nede og sådan og træne så meget på grund af min albue, så det er sådan lidt irriterende. Men i morgen skal vi derned igen, og så er det bare med at ja, prøv at se, om jeg kan lave nogle øvelser, som ikke gør lige så ondt. Så det er fint. 8 km. Mega nice. Som I nok har lagt mærke til, så er Christian virkelig ikke de store udfordringer i hans forløb her. Men det er langt fra alle, der har det sådan. Og det er altså også helt normalt, hvis det sker. Ja, for vægttab eller et fedttabsforløb er det jo, som Christian er på her. De er nemlig lige så forskellige som alle vores fingeraftryk. Det kan komme i højre og venstre og op og ned og hvordan det ellers går. Men det vigtigste er, at vi kommer derhen, hvor vi gerne vil være i sidste ende. Vi lever alle sammen forskellige liv. Nogle har meget tid til at putte sin livsindsændring, imens andre har nærmest ingen tid. Og det er derfor super vigtigt, at hvis man har en coach på, at man er 100% ærlig, hvis der er noget, der ikke fungerer, så vi kan tage fat og gøre noget ved det med det samme. Jeg har ikke været på toilettet nu, så hvis jeg vejer et par gram mere, så er det derfor. Okay, hvad er vi oppe på nu? Vi er på 60 dage nu. Men jeg tænker, at i dag der sammenligner vi med sidste gang. De sidste 30 dage, ikke? Ja. Og så på sidste tager vi den store sammenligning. Ja, det er endelig. Den endelige. Som jeg så gerne skulle. Altså i princippet, så lige nu, der gør jeg lidt mere ekstremt, end jeg faktisk ville gøre efterfølgende. Fordi at jeg skal lige ind i den her rutine. Jeg skal ned i fitness stadigvæk. Og så bare sådan mærke det hele. Og jeg skal mærke min egen krop. Jeg skal lige have den der. Nu kører vi, yes. Og så kan man chille lidt mere med det bagefter. Ja, altså, man kan jo se det på det nu. Man kan jo også se det i dit ansigt, seriøst. Mm. Synes du ikke det? Jo. På den gode måde, bro. It's looking great. Men det er fordi, jeg vil bare gerne have sådan, okay, fint nok, så bruger jeg, imens alle de bare sådan hygger sig om sommeren og drikker sig fuld og fester og sådan noget, så bruger jeg bare lige lidt out. Nå, kom op, min ven. Ja. Nå, ikke. Okay, get them. Hvad siger du? Coachen, han bliver stolt her. Okay, så vi er på 78,2 i dag. Det er 2,5 kilo mindre end sidst. Du lå på 19,6 sidst. I dag der ligger du altså på 18,5. Det bliver spændende. Der er stadigvæk en måned tilbage. Jo. Der kan nå at ske meget på en måned. Ja, nu er vi på 60 dage. Vi skal om 90 og så, eller og 100 dage. Ikke? Det er faktisk 100. Ja, tak. Bare giv mig en, hvor du flexer os. There we go, bro. Ja, tak. Og så på siden. Nej, så bagfra. Ja, fucking tak. Altså mand, du er blevet løbetosse. Ja, jeg synes det har været mega sjovt at løbe. Jeg har lavet nogle rekorder i hvert fald. Og det er det, jeg sådan tænker, shit man, jeg har virkelig spist meget. Og så alligevel så har jeg selvfølgelig lavet meget, men udover det, så var det også bare alle de andre challenges, jeg har lavet, har jo nemt. Altså, der har virkelig ikke spist særlig meget. Nej. Og det har virkelig været usundt. Hvis du sidder derude lige nu og tænker, jeg kunne godt tænke mig at høre mere om, hvad et forløb kan gøre for mig, ligesom Christian er på her, så hop ind på min hjemmeside, danielstemmelsen.dk, skriv op til en gratis samtale, så ringer jeg til dig, og så kan vi se, om det er noget for dig. Nogle gange, så er det nemmere at komme i mål, hvis man får den rigtige hjælp, lige fra starten af, og måske får et lille skub ud over grænsen. Ah, hvad har vi da? Jeg har det godt, lige nu. Altså, nu skal vi jo se, hvad der skal ske her. Ja. Skal vi, okay, de tal, du skal slå, ikke? Ja. Vi har dødløft, ja. Der har vi 100 på 3. Så har vi bænkpres, der har vi 60 på 3. Jamen, det bliver nok det samme. Den skal vi have lidt op. Jeg okay. Tænker, hvis vi rammer sådan noget 65. 65, det er fint nok. Altså, 65, så er vi glade. Ja. Altså, jeg tænker dødløft, hvis vi rammer sådan noget. Og man skal jo passe på, ikke? Ja. Men jeg vil gerne have, at han har 110. Så lige vi lige kan bare lige lave et op. Bare lidt på, ikke? Ja, fordi der har, altså jeg har jo også, altså nu, ikke fordi jeg lyder som om jeg gerne vil trække land overhovedet med alt lige nu, men lige nu så har jeg altså allerede efter første måned, der fik jeg jo ramt det, som jeg gerne ville. Der kan virkelig ske meget på en måned. Helt vildt. Det er også derfor, at jeg vil gerne lige se, hvad sker der, når 100 dage er overstået her. Ja, det bliver spændende. Altså, det, vi løber så at fejre det med et eller andet. Ja, det er godt. Hvornår er det? Jeg tænker, vi skal fejre det med et bungee jump. Nej. Alright.
Hvad er det nu, vi plejer at gøre? Skal vi se, om manden kan huske at dødløfte. Hvad tænker du her, 110? Jeg har nøje over det. Jeg har sygt nøje over det. Men det er jo klart, når man skal slå kortet, så skal der være lidt nøje, ikke? Ja. Men har du den? Jamen, det håber jeg. Ja, det er ikke noget med, at jeg håber den. Han har den. Han har den, den her. Okay. Kom så. Kom så. Yes. Kom. Forspænd og løft op. Kom. Løft. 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 Kom nu. Ja, tak. Ned. Træk lige vejret. Og kom igen. Så løft op. Kom nu. Løft op. Ja, tak. Lidt ned med røven. Du har en mere. Du har en mere. Du skal have tre. Kom nu. Så ned. Du har den. Du har den. Du har den. Og løft. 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 Kom nu. Ja. Yeah, kom nu. Kom den der. Du var tæt på. Mate. Du var tæt sindssygt på. Godt fucking gået. Bro, 2,5. Du fik ikke lockoutet, men han fik den eddermame, venner. Det var tæt på. Nej, det er fandme flot. Altså, jeg vil også gå så langt sige, det var ikke det kønneste løft, men den var der. Ja. Og den blev kranet, og nogle gange så skal den bare kranes lidt, venner. Ej, det var flot, det der. Tak. Jeg er helt glad på din vej. Tak. Jamen, så skal vi bænke. Det er seriøst mit hate. Altså, Christian, der er du jo meget lidt den der mandemandet. Der er du jo meget kontra mandemand. Ja, jeg er sådan lidt beta-male. Yes. Når det angår til bænkpres. Ja, så altså. Det fatter jeg ikke noget i det der. Nej. Ja. 65. Har du dem? Ja. Godt. Let's go. Han får ikke lov at sige nej alligevel. Nej. Altså, vi skal have de her 65, okay? Godt, så kom herned, og så når du trykker opad, så tænker du, trykker den her vej. Ja. Okay? Så kan man, så vi siger 3, 2, 1, og kom. Så ud og ned, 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 og skub op. 1, jeg hjælper dig bare med balancen. Ja. Du har den selv, du har den selv, du har den selv. En mere, en mere. Du har den selv. Kom nu, skub. Ja, yeah, there we go. Bedre. Kom, bro. Vi tager den. Det var, altså, sidst der kunne jeg slet ikke, jo. Altså, der kom den ingen vejen. Nej. Jeg fik lidt nøj på, da vi tog den ud, og du bare begyndte at køre med det samme. Nå. Jeg ville have den ud lige at holde den. Du er bare ude og køre. Så. Jamen, jeg skal jo i gang, jo. Altså, der er ikke noget der, altså. Jeg stiger sted. Okay, så for, altså, vi skal jo have et kriterie, så du skal helt op med hagen over, ja, og helt ned og strække, ikke? Så hagen op over, og ned og strække. Hmm. Det må være vores kriterie. Er du klar til det, ven? Ja. Han er flyvende. Kom. Kom så, Christian. Og op. Ja, tak. Og igen. Kom op. Kom igen. Kom nu. Op, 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 op. En mere. Der er en mere. Der er en mere. Løft til. Kom så. Kom nu. Åh, oh, hold det. Ja tak, vi tager den. 4 styks. Jeg har krampe i mit baglår. Hvorfor får man krampe der? Jeg ved heller ikke, hvorfor du krampe i baglåret. Guess what he's been doing yesterday, huh? Altså, man skal altid kunne tage sin egen alder i armbånd her. Det, 28. Det har jeg altid sagt. Okay, er vi klar? Har du spørgsmål til enten mig eller Christian? Det kan være alt fra om træning, vægttab eller kost. Så skriv det i kommentarfeltet. Jeg vælger 3 spørgsmål, der kommer med i næste og sidste video, der kommer ud med Christian om en lille måneds tid. Hvor vi ser det endelige resultat af 3 måneders hårdt arbejde. Fortsæt. 22. Ja tak, fortsæt. Fortsæt, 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 fortsæt. Kom nu. Kom nu, det var hvad du havde sidst. Du er også med i dig. Du er meget med i dig. Kom nu, vi skal have 30, vi skal have Sofia på en. Kom nu. 26. 26. Det er i hvert fald 4 mere. Kom nu, det er i hvert fald 3 mere. Fortsæt. Kom nu, kom nu. 28. 2 mere, du presser til. Du kan godt. Du kan godt, du kan godt, du kan godt, du kan godt. Fortsæt. Kom nu, du er på 29. Kom nu. Pas til. Kom nu, den er der, den er der, den er der, den er der. Ja, tak. Gå efter den, gå efter den. Bare lige træk vejret, træk vejret. Alt her. Det er en god bonus. Kom så. Kom nu, kom nu. Ej, jeg kan ikke være det. Det var alt. Vi er 32 nu. Bro, du er for fucking sindssyg, du er. Godt, kom så, ven. Sådan der, og eksplosivt op hele vejen. Nej. Yes, kom igen, kom igen, kom igen. Tro på den. Kom igen. Det kan ikke. Ja, fint, vi holder den. Vi holder den, vi holder den, vi holder den, vi holder den. Okay, vi kalder den samme på det. Kører vi om 3, 2, 1, og kom. Ja tak, så kører vi. Nice, venner. Og mens Christian han ligger her, så husk lige at abonnere her på kanalen. Og hvis du selv gerne vil hjælpe til din træning, så bare følg linket ned i beskrivelsen. Ja tak. Så skal vi se, om man holder 2 minutter. Altså sådan, vi har jo bare 2 minutter, så vi kan sidde og dankalere den i her. Jeg kan se en flot statue her, og vi kan lægge lidt god musik ind over. Vi er også bare klippe til, når vi er ved at være færdige nu. Kom nu, fortsæt. Det er i hvert fald 5 sekunder mere. I hvert fald. Så ved du godt, alt over er altid en god bonus, ikke? Godt få det til at kilde lidt ekstra, ikke?
Kom nu, fortsæt. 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 Der er lige lidt mere. Okay, vi tager 5 sekunder mere, okay? Kom nu. Ja, tak. Fint. Nice. 2:21. Ja, tak, baby. Det er en god mand. Du snyder mig. Nå, men du ved godt, det er jo ikke... Det gode er jo, det er bare 1:41, vi skal slå. Det er ikke så galt igen. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because... Jeg tror, det er altså så dårligt efter den her. Det er sådan, det er fordi, man sådan tænker sådan, okay, man vil jo gerne undgå at have det dårligt. Det er jo ikke fordi, man tænker, åh, nu tror jeg lige, jeg vil prøve at have det dårligt. Man ved jo godt, hvordan det føles. Det er jo ikke rart. Det er jo aldrig fedt at have det dårligt, og jeg får det dårligt. Så er sådan lidt, nå, nu tager jeg lige, nu vil jeg sgu gerne lige have det dårligt. Men er det ikke også noget smukt sådan ideologisk ved at vide, at nu gør den en lille smule nas, for at det gør godt på det store? Jo, men jeg kan godt lide, at det gør nas på en løbetur og sådan, og så er det done, men det her er sådan helt, nu skal jeg kaste op. Ja, men det er godt en gang imellem lige at mærke, at man lever. Så nu rammer vi 30 kalorier, så er der ikke så meget der. Vil du have en bestemt sang på? Nej, jeg er ligeglad. Du vil bare gerne køre? Jeg kommer ikke til at tænke på noget som helst andet, end jeg snakker om, hvad done. Okay, jeg trykker start om 3, 2, og den kører, så kører du. Let's go! 1:41. Det bliver rigtig godt, det her. Kom nu, og du ved jo godt, jo hurtigere du kører, jo hurtigere du er færdig. Det er det gode ved det. Jo hurtigere du kører, jo hurtigere du er færdig. Kom så, min ven. Kom. Kom nu, du kører bare på. Kom nu. Tempo er godt. Tempo er rigtig godt. Du holder vattene. 18, det går stærkt. Du holder bare det her tempo. Hold det her tempo. Du ved, det gør nas, men du skal nok blive færdig med det. Du skal nok komme i mål hele vejen. Kom nu. This is the good shit, buddy. Kom. Kom nu, det er 8 mere. Det er 8 mere. Hold tempo. Vi skal slå 1:41. Kom nu. Det er 5 kalorier, det er 4 kalorier. Du holder det her, så når vi det. Kom. Lidt mere. Kom nu, fuld gas. Og vi er der. 1:33, bro. Vil jeg lige manden leve. Bro, 1:33. Kæft, en flot mand. Man kan godt se, det er kondien, der lagt kærlighed i. Det er det, jeg godt kan mærke, når jeg for eksempel løber. Men hey, der er ikke gået mere end 2 minutter, og manden han sidder allerede og waffler, ikke? Ja. Er du klar på 30 mere, hvis jeg skal? Nej. 40 mere. Bro, det er 60 dage inden. Ja. Du har tabt dig fucking kilo, fedtprocenten er nede. Stærkere, bedre kondi. Ja, det er sindssygt. What's not to motherfucking like? Det her er jeg meget glad for. Ej, det er fandme flot. Helt vildt glad for. Det er hvad? Det er jo... Du er 8 sekunder hurtigere end sidst på 30 dage. Og den her, det er jo meget kombi, både styrke og altså klart mest kondi, men også ret meget styrke. Flot, kom her. Godt gået, ven. Tak. Sindssygt godt arbejde. Åh, det var fedt. Altså, nu er der bare én ting tilbage at sige, ikke? Ja. Det er, at shit, jeg glæder mig til at se... 100 dage. Hvad vi rammer på 100 dage, ikke? Ja. Det er bare med at give max gas nu. Prøv at se den her. Det her, vel, det er efter 60 dage. Skal vi ikke bare kalde den i dag? Jo. Tak fordi I så med, venner. Rock and roll. Jeg lovede jo, at der vil være en giveaway til jer, så hvis du også kunne tænke dig at forløb som Christian, så kan du faktisk lige nu vinde et 3 måneders forløb, venner. Det eneste, du skal gøre, er at hoppe ind på min Instagram, der har jeg lavet et post, se hvad der står i postet, og det gælder til og med den anden, så du skal være hurtig. Du skal da følge mig ind og skrive kommentarfelt, og så kan du altså vinde et forløb kvit og frit hos mig. Linket er i beskrivelsen.